Hej alle sammen, og velkommen til, hvis I er nye, og hej igen, hvis I har været her før. Ja, i dag skal vi se nogle videoer fra da jeg var lille, på min tablet, som I nok godt kan se. Det er min tablet. Anyways, vi skal se nogle videoer fra da jeg var helt lille, fordi jeg drømte om at blive en YouTuber, men jeg havde ikke en YouTube-kanal, og jeg tror, jeg havde en telefon. Så jeg filmede hele tiden på min tablet, og så havde jeg sådan en musikbaggrund eller sådan noget. I sådan en dansevideo og sådan noget. Så der er nogle sådan lidt sjove videoer, nogle sådan lidt pinlige videoer, og så der er helt sikkert en masse virkelig cringe videoer. Men jeg kommer nok til at tage nogle ud, fordi nogle af dem er lidt... Måske kommer det til at være nogle fotos. Okay, lad os bare gå i gang. Det her er den første Don't Mind That. Det er fordi, jeg begyndte at tale sådan lidt snart videoen starten. Nå. Sådan en her. Det er et bogmærke, så nu skal jeg bare have papir. No way, jeg lavede Pikachu. Hvad? Den der lyd stopper. Hun er gået i skole. Jeg filmer en video. Jeg filmer en video, hvor man laver et bogmærke. Ud af papir. Nej, og så stopper den bare. Nej. Okay. Videre til den næste. Jeg har fundet en extended version. I kan se mig. Hej. Jeg har fundet en extended version, så nu ser vi den her. Hvad? Okay. Så skal man foran handen sådan her, tager man det her hjørne. Og folder op til den her spids. Sådan her. Så skal man det smitte andet. Så kan man tage også sådan her ud. Det her op, så skal man bare lige gøre sådan her. Tag ind på spidsen, så stadig ikke bliver på. Så nu du den ned til bunden. Sådan her. Tager du det her, lige du lige har foldet ud, og tager og gør sådan her. Og ind rundt om det, du lige har foldet ned. Så sådan her. Viser jeg det med den. Tada! Hvorfor er det skævt? Jeg kan lave dem i så lille en størrelse, som man vil.
Jeg tror, det var en chip, jeg tegner på. Hey, så ikke se her. Ja, det kan så ikke se mit hoved. Vent, nej, den fik i adventsgave. Ej. Han virker ikke. Nej, hvad laver jeg? Hvad? Hvad laver jeg? Nej. The fuck? Hvad laver jeg? Nu er jeg gået rundt om bordet. Nej, nu kravler jeg på bordet. Der. Okay, altså var den done? Okay. Okay, I skal fortælle mig, hvem der er bedre til at synge. Lille mig eller ældre mig? Vi synger samme sang, by the way. Carry me home. It's been all the love I say, and all this a losing game. On town high at the big arcade, we gotta take it to a losing game. All I know, loving you is loving you. You love me or love me not. Okay, nej. Okay. Men okay, det var lille mig. Ja, jeg kunne ikke rigtig ordne. Nå, vent. Okay. Nu kommer jeg til at få... Jeg kan ikke. Okay. Please carry me home. I've been out to the love I saved. You were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I gotta take it to a losing game. All I know, loving you is a losing game. Okay, I må meget gerne fortælle mig, hvem der sang bedre. Be truthful. Seriøst, sig sandheden. Ja, okay. Jeg har endnu et klip til jer. Nej! Jeg er ret sikker på, at det er min bedste ven, der filmer det her. Jeg kan ikke dansen. Nej! Okay, alle sammen, you have been warned. Det her det er det mest cringe, jeg nogensinde har gjort. Hele mit
goddamn liv. Og hvis en af mine venner eller en fra min klasse, lad være med at se det. Okay? Og hvis I ser det, lad være med at nævne det til mig. Okay? Jeg kan jo ikke se det her med. Okay, jeg stopper med at filme nu. Jeg tror, jeg har gjort mig selv pinligt berørt nu. Der er noget galt med mig. Nå, ja, jeg stopper med at filme nu. Ja. Bye bye. Bye bye.